det, utrolig mange tænker, og Sparekassen SDS præsenterer Herman Bangs Borgere og Banditter i Gurkemejeby, opført af Holbæk Egns Teater. Musik, Carl Nielsen. Instruktion, Erik Nin Hansen. Gurkemejeby er en dejlig lille by. Den har en slagter, en anarkist, en handskemager og selvfølgelig også en politimester. Den ligner på mange måder en hver anden lille by. For det meste skinner solen i Gurkemejeby, men det regner også en gang imellem. Om vinteren kan det blive koldt, men om sommeren kommer varmen igen. Og sådan går livet sin gang i vores ganske lille by. Men se, der står slagteren og taler med handskemageren. Næmen, goddag, slagter Flammekrog. Hvordan står det til? Jo, tak, handskemager. Det går skam godt, bortset fra kødaffaldet. Det hober sig op. Jeg synes, det var ærgerligt, at vi mistede landsbytrallen. Hvem skal nu spise de fordærvede rester? Ja, det er jo umådeligt trist. Der var nu ingen, der som landsbytrallen kunne rense skindene til handskerne med sin urin. Han arbejdede for mig i mange, mange år uden ulykker, og man blev i øvrigt altid mødt med et smil. Men hør, jeg synes, de hænger lidt med mulen, min kære slagter. Har de mistet deres gode humør? Eller måske noget helt andet? Nu, de siger det, handskemager, så har jeg faktisk mistet en del af mine remedier fra min butik. Nej, virkelig? Har de meldt det til politimesteren? Næh, det har jeg nu ikke, men det kan jo være, de bare får puttet sig et sted. Ja, jeg er nu helt sikker på, at der er tale om et indbrud. De må bestemt kontakte byens ordensmagt. Ja, de er nok ret handskemager. Nej, se, når man taler om solen, politimesteren kommer jo gående lige der. Jeg er lovens lange arm og står klar ved hver alarm her i Gurkemejeby. Og hører du rumlen fra min bom, så ved du, den er næsten tom her i Gurkemejeby. Jeg er frygtelig ked af at afbryde dem i deres skønsang, politimester, men det her kan virkelig ikke blive ved med at gå. Nej, bestemt ikke. Hvad er det for resten, som ikke kan gå? Er det deres ur? Der er nogen, der har været i min butik og stjålet. Jamen, det var dog forfærdeligt. Har de ovenikøbet taget noget? De har taget både min fileteringskniv, min risekniv, mine kødnåle og min kødkrog og min tournierkniv. Lige et øjeblik, min gode slagter. Jeg skal lige have det hele noteret i min lommebog. Naturligvis, politimester. Fileteringsknive. Derudover min kokkeknive, ja. Min udbinderkniv, min tarmopruller og min kødøkse. Kokke. Selv mine hønsefødder har de taget, og mine gulerødder. Og halsen er en svane. Nej, ja, nu de siger det. Den har de faktisk lavet ligge. Og sjovt nok havde 21. glemt sine handsker. Ja, glemt og glemt. Så. Ingen nævnt, ingen glemt. Måske er de bare blevet efterladt. Ja, præcis. Og så kan de jo tilhøre hvem som helst. Alt forladt, men det peger jo i retning af en særlig person her i byen. En, der åbenbart har så let adgang til handsker og vedkommende, bare kan tage og smide dem, hvor han vil. Ja, det stæver jo feltet noget ind. Fandt de kun det ene par, eller fandt de også dem, der var gemt bag tynden med blodpalt? Blodpalt. Jeg elsker blodpalt. Måske skulle jeg lige bestige gerningsstedet, kære slagter. Lidt senere i slagter Flammekrogs butik. Nå, kære slagter, lad os se på det. Først skal jeg bruge en lammekølle og et halvt pund hakket ged og bæltedyr. Jamen, det er jo gerningsstedet, det her. Skal jeg ikke prøve at kigge bag ved blodpalten? Ja, det er sandt. Lad mig få et halvt kilo af det. Nu har det vel stået et par uger. Ja, det er godt modnet. Men angående mine forsvundne remedier. Ja, det lyder også lækkert. Lad mig få et kilo af dem også. Jamen. Anton, der er frokost. Vi skal have indbagt vand. Indbagt vand? Ja, det er jo min livret. Jamen. Farvel, slagter. Jamen, hør nu her, politimester. Kort før aftensmaden banker det på døren hos politimesteren.
Ja, hvad er der, vinduskikker, snæren, snæren, bor? Ja, det er sådan nogle små grønne nogen, der triller. Men det er ikke derfor, jeg er her. I forbindelse med min faste rundering, kastede jeg et blik ind i anarkistens bolig. Meget har jeg set, men det her slår alligevel alt. Jeg synes, de skal komme med mig. Ja, det passer mig godt nok virkelig dårligt. Det er jo lige inden aftensmaden. Ja, jeg tror, der er sket en frygtelig ulykke. De tror? Jamen, så er der sandelig ingen grund til at alarmere byens beredskab på dette sene tidspunkt. Ja, lad mig sige det sådan. Jeg tror ikke, at anarkisten kommer til at stå for det muntre køkken til byfesten i år. Nå, er han da løbet tør for kopper og tallerkener? Nej, det er meget værre. Jeg tror ikke, at han er nok i live til at deltage. Jeg elsker mælkage. Jeg tror, han er død. Mjød, det var da en glimrende idé. Det kan være, at anarkisten kan lave det i stedet for det muntre køkken. Det har de i hvert fald ikke i Kardemommeby. Kom, Snagensen. Snæber. Lad os straks gå ned og tale med anarkisten. Lidt senere nede hos anarkisten har en masse mennesker samlet sig. Gør plads. Gør plads og lad ordensmagten komme til. Altså bøtte. Altså bøtte. Hold så jeres bøtter! Det var dog et voldsomt rød anarkisten, der har fået lavet her. Han har tabt sin kropsdele over hele huset. Her må vi vist have lægevidenskaben på banen. Du knæk der. Sæt det lange ben foran og løb ned og hent Dr. Mengele. Jamen, så kom dog afsted. Er du gået helt i stå, dreng, eller har du bare slappe lemmer? Nå, lad mig nu se, om jeg kan få hoved og handske. Hoved og hale i det her. Kort tid efter ankommer Dr. Mengele til anarkistens hus. Jeg kan konstatere, at de har den efterforskning schon einladen, politimeister. Ja, anarkisten har været slemt uheldig. Han har siddet i sin sofa og fået lyst til et stykke mad. Han begiver sig ud mod køkkenet, og på vejen taber han en kødøkse ned over sine fødder. Man kan se, at han trods ulykken er fortsat på sine benstumper, inden han desværre kommer til at skære begge sine lårmuskler af med fileteringskniven. Herefter har han tydeligvis forsøgt at mave sig vej mod trappen til første sal. Sandsynligvis for at skifte benklæder. Men har ramt en slagterkniv på vejen, og derefter har tarmoprulleren befriet ham for hovedparten af hans indvolde. Med kødekroge som redskab har han forsøgt at komme op ad trappen, men jeg er kommet til at afmontere sine briller og de ene ører. Og på vej op for at hente sit reservepar briller, har han støttet sig til udbenerkniven, der smutter, og herefter fritlægger hans venstre underarmsknogle. Da han vil tage sine briller på, kommer han til at tage risekniven i stedet og prikker sit ene øje ud. Anarkisten har tydeligvis været i gang med at rydde op, og for at få et overblik over sin handskesamling, har han tegnet en cirkel på gulvet, og derefter lagt handskerne ud i et praktisk pentagram. Da klokken nærmede sig i spisetid, er han gået ned i køkkenet igen, og er begyndt at præparere hønsekødsuppen. Uheldigvis er kokkekniven smuttet, og han er kommet til at skære sit hoved af, der derefter er dumpet ned i gryden til hønsefødderne og gulrødderne. Efter madlavningen har anarkisten været så udmattet, at han har søgt mod sofaen, hvor han var ved at tørre kødnåle. Disse har via ryggen perforeret hans lunger, og han har derfor ikke orket andet end at begynde at skrive en sang til handskemæren med sit eget blod på væggen. Men er ikke noget længere ind til første linje. Det var handskemæren. God start i øvrigt. Mein Gott, politimester. Denne handelse kommer til at have den grøsendste konsekvensen for vores stat. Vi må roligt gehen med den tyr, for ikke at skabe den panikzustand. Alt det, der minder om en arbejdsulykke, men er passeret efter
den arbejdstid. Det kan nu betyde, at den arbejdsulykke har gjort en mutation. Vi har jetzt en variant, der kan forekomme uden for den arbejdstid. Og det macht den epidemi væsentligt gefährlicher. Wir müssen hele den anarkists husstand i karantæne senden. Jamen, kan det virkelig være rigtigt, Dr. Mengele? Ja, for den 117. gang. Jeg må bede dem om at gå ud og berolige de bürgeren. Men sig absolut nicht om den mutation. Stum, stum. Ja, jeg går straks derud. Kære medborgere i Gurkemejby, jeg har en god og en dårlig nyhed. Den dårlige er, at anarkisten ikke er levende nok til at varetage det muntre køkken til den store byfest. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Så, så. Den gode er, at slagter Flammekrog har fået sine remedier tilbage. Min gode slagter, her er deres værktøj. Jeg antager, at de ved, hvordan man renser det for blod og benstykker. Hurra for slagter Flammekrog og alle hans familier, og hurra for blod og benstykker. Anton, vi skal spise. Vi skal have couscous. Ja, couscous. Ja, det er jo min livret. Jeg kommer. Jeg kommer. Det her var slut på Holbæk Egnsteaters opførelse af Borgere og banditter i Gurkemejby, 13. akt. Du har lyttet til Det utrolig mange tænker. Podcasten, der gør livet lidt sjovere. Find os på Facebook, Instagram, Twitter, YouTube og i Vanløse. Og lyt med på iTunes, eller hvor du ellers fanger din podcast.